Altså sammen og velkommen til. I dag sidder vi inde på gasprison. Den har heddet Pizza Prison. Og det var en hurtig video, hvor jeg rundviser. Det fik jeg ved ikke om at lave. Hurtigt. Okay, vi kan starte her ved cellerne. Der er nogle, der er branded, nogle der ikke er. Vi kan lige se størrelsen her. Det er en 1, 2, 3, 4, 5 gange, hvis der bare den 5 gange 5 og højden er 4. 5 gange 5 gange 4. Og så ja. Det er det normale. Jeg har ikke lige fået YT-rank endnu, så jeg kan ikke se sådan net og sådan. Kan jeg få lov til at se de celler? Lægges lige lidt. Ja. Nå, det kan jeg vise i næste rig, og derfor HBT. Men det her spawn. Det kan man se, hvad der er ulovligt. Alle økser er ulovlige. Lovlige ting. Eller klik her. Du skal opføre ordentligt, eller snydt, slag på vagter, eller spiller giver straf. Hack/clients giver permanent ban for server. Link spam/ban giver 3 advarsler til sidst temban. Spørg om ranks, eller er der en straf på 60 minutters mute. Alt giver ulovligt på nærled og chain. Alle altså hose ujern er ulovlige. Det burde mange af mig. Jailtider, den kan jeg ikke se. Rank up koster 50k. Jailtider at se. Den kan jeg stadig ikke se. Så er der sådan. Det er sådan basale. Så er der born her. Det er faktisk meget fedt bygget. Jeg kan godt lide det, på grund af jeg vil ikke tro, de har brugt lang tid på det, men det er stadig rigtig flot. Der er nogle keys, man køber. Så er der mission, som ikke virker. Så er der casino. Her kan du gamble. Jeg har lige råd til en key. Okay, vi kører sådan et. Upgrade. Vi vinder. Og vi vinder 300. Det er så ikke lige profit, men det er lige meget. Jeg har spillet han før, jeg var lidt inaktiv. Hvad er det? Her. Se, du søger. Ja, det er der er folk, der får vagt lige nu. Og ring, så ja. Her er Starfsen. Ejer, Dia. Bygger, Simon Bowen. Ingen anden bygger. Flyaben, 18. Det lægger lidt herinde. 18. Mark. Og Mark Seeren. Det har Mark deroppe. 18. Nielsen. Developer. Remix. Byggeleder. Esfil. Nå, sådan er han. Jo. Inspektør. Mads Halm. Så har vi set. Så lad os komme videre. Hvad er der her? Der er noget, jeg ikke kan komme ind til. Og noget, jeg godt kan komme ind til. Det er Smil. Det er det normale, så må det være Tornado derovre, og her kan du, ja, her er YouTube af det. Cellerne er vist, jeg tror, jo, B'en. Det ja. Det synes jeg selv skal finde. Det er ikke af den grund, jeg ikke ved, hvor det er, men det synes jeg selv skal finde. Og det skal jeg så også. Men tak fordi I så med, og husk at smide et like, comment og abonner. Det vil jeg blive super glad over. Og dislike, hvis der er noget, I ikke kunne lide ved videoen, noget forkert. Så skal jeg nok prøve at få rettet lidt til næste gang. Hej hej.